Jeg hedder Mario Nikolic, jeg er 16 år gammel og går på Domus ungdomsskole. Hvorfor går du her, og ikke i en almindelig folkeskole? Det er fordi, jeg ikke har været særlig lang tid i Danmark, så jeg har det meget svært at gå i en almindelig skole med alle de skolefag. Så blev jeg flyttet hertil. Går du i sprogskole, eller går du i aktiv skole? Jeg går i aktiv skole. Har du prøvet at gå i en almindelig folkeskole? Ja, det gjorde jeg i 2 år. Gik jeg på Damhavn, som ligger den anden side af vejen. På en almindelig skole er der rigtig mange fag og andre ting, som ikke er i vores klasse. I vores klasse er der kun 2 forskellige fag, matematik og dansk. Og så værksted. Hvad går det der værkstedsfag ud på? Hvad kan I lave der? Der bestemmer vi selv, vi kan hjælpe med at reparere go-kart, og så kan vi lave noget ud af træ. Forskellige ting, ja. Hvordan er forholdet til lærerne? Jeg synes, at de er meget flinke. De hjælper en. Altid når min spørger siger, at jeg skal bruge hjælp, så hjælper de selvfølgelig. De er flinke, de er sjove. Man kan godt hygge sig med det. Jeg har gået her siden august sidste år. Jeg har det både at gå her. Det er fordi på en almindelig skole var det alt for stressende for mig. Jeg kunne ikke holde til det. Så ja, her er det nemmere, her er det bedre. Jeg kan godt lide at gå her.